God eftermiddag, alle folk. I dag vil jeg binde en lille baitfish. Meget i stil med jiggy, bare noget nemmere, fordi vi kommer ikke til at behøve at bruge lim og alle sådan nogle ting. I stedet for, så skal vi bare bruge en af de her super cool fish skulls fra Flyman. Et rigtig, rigtig, rigtig sejt hoved, som giver fluen den helt rigtig vægt. Det første, vi skal bruge, er, vi skal bruge en lille smule hvid bugtail her. Bugtail er et fedt materiale, fordi det er relativt stift, så det hjælper en hel masse til at stabilisere fluen. Og samtidig så hjælper det altså også med at holde materialerne, hvad skal man sige, oven for krogen. Så jeg binder lige på en bugtail ind her, cirka dobbelt så lang som krogen. Og jeg laver lige nogle løse tørn først, inden jeg strammer ned. Fordi ellers så kan bugtail godt have en tendens til sådan meget at komme til at stride i alle mulige retninger. Sådan der. Så klipper jeg lige alt det her, jeg ikke skal bruge til noget mere. Så har jeg fået lavet et fint underlag her af bugtail. Sådan der. Næste vi skal bruge er noget Supreme her i klar eller hvid. Igen et rigtig, rigtig fint produkt, som... Som I kan se, så er der virkelig store mængder i sådan en pakke til 25 kroner eller 29 kroner, eller hvad sådan en nu koster. Altså, oceaner for det, særligt, fordi hvis man tager et relativt lille bund her, så kan man bare lægge det dobbelt. Så slipper man sådan set for at klippe dobbelt så meget af. Fin måde ikke at bruge alt for mange materialer på. Spare lidt på dem. Sådan her. Så et lille bund af det her og lægger ind. Det giver sådan en transparent effekt i fluen her. Og samtidig så tilføjer det noget liv. Sådan der. Så lige for at få den her flue til at svømme endnu mere offensivt, så tager vi lige noget Flylon, som er det her nye seje materiale her, som er utroligt levende og som arbejder rigtig, rigtig fint i vandet. Også bare et lille bitte bund af det. Igen lægger dobbelt. Det her Flylon er et fedt materiale til baitfish generelt. Så det er noget, man ikke kan undvære. Lille bunde der binder ind her. Så vi har fået lavet en rigtig, rigtig fin opbygget vinge her. Jeg har lagt det dobbelt, og så er det simpelthen bare stumperne der, jeg lige klipper af. Simpelthen for at sørge for, at jeg ikke bruger for mange materialer. Sådan. Så tager jeg noget Crystal Flash. Jeg har fået noget Crystal Flash hjem i nogle pakninger, som er fuldstændig vanvittigt store. Der er langt mere end dobbelt så meget i de her pakninger, end hvis man køber dem fra de fleste andre. Rigtig, rigtig, rigtig fedt. Og nogle gode farver også, jeg har fået. Den her Tobias grøn er super fin. Crystal Flash er fedt, fordi det reflekterer lys på en særlig måde, og samtidig så... Så er det blødt og levende, og arbejder rigtig fint i en vinge her. Klipper jeg lige af igen, så sikrer jeg mig lige, at fibrene her ikke er fuldstændig lige lange, så de klistrer sammen, i stedet for at arbejde ude i vandet. Binder mit flash ned her. Sådan der. Hvis man virkelig ville have den her, der skulle have noget action, så kunne man tage det her flash og vende rundt, eller så kunne man lige give det noget mundvand ned i den ene ende her. Fordi så har man sådan set et bund, der passer til den næste flue, hvis man skal binde mere end en af gangen. Så langt, så godt.
tækker jeg lige det hele nogle gange her med noget bindetråd. Og det sidste, vi så skal have bundet ind, det er, at vi skal have bundet noget Supreme her ind i olie. For ligesom at gøre den her færdig. Den her lille Tobias. Den her lille jiggy. Klipper et pund ud her. Som sagt, Supreme her er rigtig, rigtig fint til sådan nogle imitationer her. Det er en lille smule stift, så det egner sig godt til at blive fisket i meget høj fart. Og samtidig så er det rimelig transparent at se på i vandet, så det kommer faktisk til at imitere fisk, sådan en lille tobis her, rigtig, rigtig godt. Lige nogle tønde bindetråd her. Sådan der. Den originale jiggy, den er kun lavet med bocktail. Jeg synes faktisk, det giver rigtig god mening lige at tilføje lidt forskellige andre materialer, som man har med, der bevæger sig individuelt og uafhængigt af hinanden. Og samtidig så er den her transparent effekt, som hvad det hedder... Lav lige en whip finish, som Supreme her har, er super god. Jeg har fået utrolig mange fisk på sådan nogle Supreme her, baitfish her. Stort set det eneste, jeg fiskede med, det er overfisk. De to gange har været overfisk bonefish for eksempel, sådan noget, jeg er virkelig god til. Men også fået fint havre på kysten på den. Så mangler vi sådan set bare lige at få sat det her lille hoved fast her. Hvordan den ser ud over fra jeres side. Den ser fin ud. Og det gør vi lige med noget sekundenklæber. Skal lige finde noget af det. Hvor har vi det? Det har vi her. På den her måde, så bliver den her flue også virkelig, virkelig solid. Den frikler en lille smule stadig, det var da ikke meningen. Det man kan gøre, hvis man er sikker på, at ens hoved aldrig nogensinde går nogen steder, det er faktisk også det, som Flyman anbefaler, så kan man lige lægge en lille smule bindetråd herude i spidsen for at låse den. Hvis man har problemer med, som jeg har nu, det plejer ellers ikke her, så laver jeg lige en whip finish. Ned og klippe af. Det vil jeg så give en lille smule lak her i spidsen for at være sikker på, at den aldrig går op. Sådan der. Og det sidste, det allersidste vi mangler, det er simpelthen så lige, og i de her Flyman fluehoveder her, der er øje med. Jeg skal bare lige give en lille drop sekundlim på siden. Men nu kan jeg se, jeg har ikke lige fundet, de originale øjne, jeg har bare nogle røde 3 mm her. Så sidder det fast. Så skal man selvfølgelig lige huske at gøre det samme tilsvarende på den anden side. Det er vigtigt, at man også lige vender det her Flyman-hoved rigtigt. Der er en opside og en nedside. Væggen i bunden af hovedet her er meget, meget tyk, og på den side, der skal vende nedad, på den side, der skal vende opad. Simpelthen for at give den en køl, så man er sikker på, at den vender rigtigt ud i vandet. Men her er en endnu nemmere måde at lave jiggy på, så slipper man for at skulle fedt med sekundlim. Man kan hurtigt lige få lavet en strip lure, hvis man ikke synes, man gider at binde med flylon eller Supreme her, så kan man også sagtens binde den bare med rent bocktail. Jeg synes nu, det giver en rigtig, rigtig fin effekt på den her lille flue, at den lige kommer til at få lidt andet liv også. Godt. En skolly. En lille jiggy, men bundet lidt alternativt. Godt, det var ordene. Tak.